Han bliver bedre. Når talen er faldet på AGF, har det i de senere år ofte handlet om dårlig økonomi, men her i vinter er der sket noget, som har fået smilet og optimismen tilbage til Aarhus. En af klubbens stolte sønner, Martin Jørgensen, er nemlig vendt hjem efter en årrække i italiensk fodbold. Onsite har fulgt hans hjemkomst. Ciao Martin. Ikke siden Stig Tøftings hjemkomst har der været så meget hype om en person i Aarhus, som da Martin Jørgensen blev præsenteret 1. februar. En 13 år lang italiensk fodbold-odyssé er forbi. Martin Jørgensen er tilbage i AGF. Og hvor jeg i starten havde været meget afvisende over for at komme hjem og spille hjem, så var man så godt se, at jeg ikke rigtig kunne blive med at følge med på topniveau i Italien. Og jeg synes stadigvæk, at jeg har lyst til at spille fodbold, og så var der ikke anden udvej end at tage tilbage til Aarhus. I AGF forventer man ikke, at man har hentet en spiller, der er færdig på topplan. Her blev der omgående placeret et stort pres på de smalle skuldre hos en efterhånden aldrende aktør. Jeg føler faktisk lige nu, der har vi lidt af et dream team. 34-årige Martin Jørgensen valgte ganske klogt at afvæbne det største forventningspres med vid og charme i en præsentation, der nærmest tangerede et stand-up show. Jeg har hele tiden sagt, at for mig var der kun én klub i Danmark. Jeg har heldigvis heller ikke rigtig fået andre tilbud, så jeg har ikke noget at vælge. Jeg er glad og tilfreds og håber da selvfølgelig, at vi kan indfri nogle af de store og høje forventninger, som vores sportsdirektør han har til det her Dream Team. Der må vi se, hvor langt det kan være. Og så håber jeg ikke, der er for mange unge spillere, der læner sig op af mig, fordi så stor er jeg. For sådan er han også, Martin Jørgensen. En umådelig populær spiller, der allerede på første dagen kunne sælge 80 nytrykte trøjer i fanshoppen. AGF-fansene nærmest tilbeder den hjemvendte søn, og tøver heller ikke med at kalde indkøbet for en drømmesigning. Helt klart. Vi har ventet på ham i mange år. Han er en af de få, der spiller stadigvæk på det hold, der er med til at vinde pokalturneringen i 96. Så det giver håb om en svunden tid. I klubben AGF er glæden ikke mindre over gensynet med midtbanespilleren. Rent sportsligt, men så har Martin jo spillet et hav af landskamp. Han har en rutine og erfaring, som er uvurderlig for mig, og det skal han selvfølgelig bidrage med på banen også. Med Martin hjemme, så vurderer jeg, at vi har en af de allerbedste midtbane i Danmark. Det siger jo næsten sig selv, de kvaliteter, han besidder. Har spillet et hav af landskampe, spillet over 300 kampe i Serie A, kan spille mange forskellige positioner. En klog spiller, en rigtig dygtig spiller, så det er selvfølgelig et stort gevinst for os. Vi fornemmer, at Aarhus bobler, og det er klart, at når man går ned ad strøget, så kan man se, at folk de hilser og har et smil på læben på nuværende tidspunkt. Mens omgivelserne altså ikke er det mindste i tvivl om, hvad de forventer fra Martin Jørgensen, erkender hovedpersonen selv, at han faktisk ikke rigtig ved, hvad han kan forvente af sit møde med SAS-ligaen. Jeg har ikke nogen anelse om, hvor Superliga-niveauet ligger i forhold til 97. Jeg er helt sikker på, at det bliver en del bedre, men jeg har ikke spillet mod et dansk klubhold i 10 år, tror jeg. Givet er det, at AGF-fansene skal glemme alt om at sammenligne nutidens Martin Jørgensen med den letbenede matchvindertype, som engang fandtes i klubben. Hvis de forventer ham, når det var der for 13 år siden, jamen, så er det ikke ham, de får at se. Hvad får de så at se? De får en anden spiller at se, en der har udviklet sig, som har prøvet mange ting igennem en lang fodboldkarriere, og som forhåbentlig kan hjælpe de unge spillere på den rigtige vej, som der er nogen, der hjælper mig på den rigtige vej for. Når man er 34 år, så er man selvfølgelig mere modtagelig for skader, og på et eller andet tidspunkt mister man også noget hurtighed. Det har Martin selvfølgelig også mistet i forhold til, at han var mere eksplosiv, hvis man går nogle år tilbage. Omvendt så er han så kompenseret ved at blive endnu klogere, ved at få et endnu bedre overblik og blive måske endnu stærkere teknisk. Så jeg regner stadigvæk med at få en forstærkning til holdet. At naturligvis bliver han en gevinst for AGF. Altså, det er jo sindssygt at påstå, at det svarer til, at man diskuterer, om Michael Laudrup var god nok til dansk landshold. Nu skal vi ikke gøre AGF bedre, end de er. Han bliver en klar forstærkning. Martin Jørgensen lægger ikke skjul på, at det var VM, der fik ham til at vende hjem. Drømmen om at sætte et effektfuldt landsholdspunktum ved mesterskaberne i Sydafrika kan kun blive til virkelighed, hvis han får klubkampe i benene. AGF-legenden John Stampe er ikke i tvivl om, at Martin Jørgensen på den baggrund vil blomstre i forårssæsonen, men holdbarheden tvivler den gamle forsvarskæmpe på hos en porøs profil, der blot har spillet en hel kamp i 14 måneder. Ser man på det her på den kortbane her op til VM, så vil jeg tro, at Martin spiller et fint forår. Så vil jeg stille mig med tvivlende ved, om når VM er overstået, og når Martin Jørgensen er med ved VM, om så der er meget mere krudt i støvlerne.
Efter 13 år i de store kunstneres land er en dansk fodboldfejnsmækker tilbage, hvor det hele startede i Aarhus hos AGF. Og spændende bliver det at følge en stor spillers sidste tid på grønsværen. Kan Martin Jørgensen mobilisere kræfterne til endnu et brag, eller bliver Sochen snarere et trist ciao? Ja, velkommen hjem til Martin Jørgensen. Og netop han var i fokus for vores onsite-radar. Det er der, vi hver uge analyserer spillere, systemer og situationer på de danske SAS-liga-stadions. Velkommen, Peter Kjær. Tak skal du have. Du og John Faxe har valgt at lade ugens radarstråler ramme Martin Jørgensen, der her for en god times tid siden gjorde comeback for AGF i kampen mod FCK. Hvad så I der i radarstrålerne? Jamen, vi kiggede efter 5 specifikke ting, og dem kan vi se her. Og hvis vi lige tager fat i den første med det samme, chanceskabende afleveringer, der havde han 5, og der havde han 2 rigtig gode aktioner, hvoraf den ene, synes jeg, var helt exceptionel. Og lad os lige prøve at se her. Han trækker ind i banen og lægger den til Defterjani, der så ikke fik den konverteret om til en scoring. Men der kunne vi altså godt se, at den her fodboldhjerne, den fungerer stadigvæk. Han kom ind over på venstre kanten, men trak ofte ind i banen og forsøgte at lægge de her chanceskabende afleveringer, som er afleveringer, der skal være med til at gøre det rigtig farligt i angrebsopbygning og angrebsafslutningen. Og så kigger vi også på 1 mod 1 offensivt, og der må vi sige, at han kommer ind ved 4-0, og der ligger ikke i kortene, at han skal gå ind og udfordre sin direkte modstander, og det gjorde han heller ikke. Ikke en eneste udfordring fik vi noteret ned på blokken. Afslutninger, det havde han faktisk, og det var en rigtig god en af slagsen. Den kan vi lige prøve at se her. Igen fra sin venstre kant trækker han ind i banen, og cirka for 20-22 meters afstand, der får han altså Wieland til at arbejde. Og det var næsten AGF's bedste mulighed i anden halvleg. Det var altså det her langskud for Martin Jørgensen. Dybdeløb, det var heller ikke det, han var sat på banen for. Han var sat på banen for at holde spillet i gang. Tempo kunne han ikke trække med ud af det, fordi der var ikke så meget tempo, da han kom ind i kampen. Kvad, der stod 4-0, og ret hurtigt blev til 5-0, efter han var inde. Altså dybdeløb var der ikke noget af. Så var vi meget spændt på at se hans fysiske formåen lige pt. Og der var han i 4 fysiske dueller, hvor han rent faktisk vandt 3. Og der kan vi prøve at se i en nærkamp her med måske VM-kollega William Kvist, der i øvrigt havde en rigtig god kamp for FC København. Der vinder han duellen her. Og så rent fysisk ligner han ikke en spiller, der savner så meget, før han er tilbage i topformen. Peter Kjær, nu ved jeg godt, at han ikke havde en fuld kamp. Alligevel vil jeg gerne bede dig om at give ham en karakter på 12-skalaen. Hvad skal han have? Ja, men du har ret, Peter. Vi er nødt til at bedømme ham. Han kommer ind ved 4-0, og der er en halv time igen. Men jeg synes, han løser opgaven helt perfekt. Og det er altså ikke bare fordi, det er en Martin Jørgensen, der kommer hjem, men han spiller på et forholdsvis højt niveau, kun i den halv time. Så et 7-tal vil vi, John og jeg, rent faktisk godt give ham, fordi der er så mange gode elementer i spillet. Og så kan jeg sige til AGF-fans, jeg er sikker på, at det her det bliver bare bedre. Jamen lad os håbe det for AGF's fans. Peter Kjær, tak fordi du vil være med. Ja, og lad os så høre, hvordan Martin Jørgensen så selv bedømte sin egen indsats i Parken. Martin Jørgensen, hvis du var såkaldt fodboldekspert og skulle bedømme dit eget comeback i dag til dansk fodbold, hvordan ville du så bedømme det? Det var lidt lige meget, hvordan det gik for mig. Vi fik nogle snitter på 5-0, og det var sådan set det der talte. Altså, da jeg kom ind, var kampen med min afgjort, så det er klart, at det bare kampen også præg på. Ja, det var vel næppe sådan en kamp, man havde håbet at komme tilbage på for dit vedkommende? Jeg havde håbet på noget, der var lidt sjovere, men igen, hvis vi ser positivt på det, så kan det jo ikke blive meget værre for nogen. Men hvordan var det så at komme ind og betræde SAS-ligaens græs? Det er trods alt længe siden, du har været på de danske baner, hvor du ikke har haft nationaldragt på. Ja, men det var en fodboldkamp som mange andre. Igen, det var ikke så sjovt at komme ind ved 4-0, men det var rart at komme til at spille en kamp, der talte noget med mine nye holdkammerater og også formærke niveauet i SAS-ligaen igen. Men vores eksperter sad og holdt lidt øje med dig, og synes du havde nogle gode aftryk på kampen. Fik du også ligesom vist noget af det, du ville, uanset hvad resultatet blev? Ja, det er klart, at jeg forsøgte at spille det spil, som jeg kan, og også hjælpe holdet, selvom det var svært at trække dem op. Men jeg synes, der var nogle gode ting indimellem, og det er klart, at havde vi ført 4-0, så kunne jeg måske også have fundet på noget, der så lidt bedre. Så vidt Martin Jørgensen og hans AGF-comeback i denne omgang. AGF'erne har mulighed for revanche, når det næste mandag gælder hjemmekampen mod Silkeborg.